2017 har været et af de bedste år for spil nogensinde. Med et år med så mange store, fantastiske titler, så er der også en del rigtig gode spil, som desværre flød under radaren, og som vi af den ene eller den anden grund ikke har haft tid til at anmelde her på GameTest. Og det synes jeg egentlig er lidt synd. Jeg har derfor fundet 5 rigtig gode spil fra 2017, som du helt sikkert ikke har spillet, og som måske også kunne være sådan sidste øjebliks julegaveindkøb, for de ligger alle sammen i en prisklasse på 250 kroner eller derunder. Med lanceringen af Nintendo Switch gik 3DS'en hurtigt hen og blev yesterday's news, og jeg tror derfor også, at det er de færreste, der overhovedet har opdaget, at Nintendo fortsat udgiver nogle ganske glimrende førstepartsspil til den lille håndholdte. Et af dem er Hey Pikmin, hvilket er 2D spin-off af den populære Pikmin-serie. Modsat tidligere spil i serien, så minder spillet denne gang mere om et puzzle-platformspil end et strategisk eventyr, men det formår stadig at bevare essensen af Pikmin. Banedesignet er godt, gåderne er kløgtige, musikken er god og grafikken er charmerende og indbydende. Det skal dog siges, at spillet er relativt let, men for mig så gør det ikke oplevelsen dårligere. Faktisk så synes jeg, det er ret fedt at få lov at opleve Kaptajn Olimar og hans følgesvende i nogle lidt mere afslappede omgivelser end normalt. A Hat in Time er et af meget få vellykkede Kickstarter-spil, og det har der også været længe undervejs, men nu er det endelig tilgængeligt på både Xbox One, PS4 og PC. Spillet er en homage til tidlige 0'er-platformspil, krydret med magien fra GameCube-æraens Nintendo-titler, og resultatet er et magisk eventyr med tonsvis af collectibles, hemmeligheder samt finurlige hatte, der åbner op for forskellige evner. Grafikken kunne måske godt trænge til en opdatering, men det æstetiske udtryk er enormt gennemført, og sammen med det fantastiske Grant Kirkhope-inspirerede soundtrack, så slår A Hat in Time sig fast som et stilsikkert, helt støbt produkt med masser af overskud. SteamWorld Dig 2 er fortsættelsen på et af mine personlige yndlingsindie-spil nogensinde, og denne efterfølge formår at bygge videre på alt, der gjorde det første spil godt, og samtidig introducerer det også en masse nye, innovative idéer. Spillet går kort sagt ud på at grave sig ned i jorden, indsamle materialer, sælge de ting, man finder, og så bruge pengene til at opgradere sine gadgets, så man kan grave sig endnu længere ned. Hvor det første spil havde tilfældigt sammensatte baner, der ændrede sig hver gang man spillede det, så har SteamWorld Dig 2 i stedet satset på et gennemtænkt, fastlåst banedesign, og det fungerer heldigvis rigtig godt, for det betyder, at banerne nu er proppet med hemmeligheder, samt at spillet kan være mere narrativt drevet, og historien og universet er faktisk ganske fascinerende. Spillet er pt. Tilgængeligt på alle platforme med undtagelse af Xbox One, og kan anbefales til alle med en hang til udforskning og eventyr. Det første NAC-spil blev lanceret sammen med PlayStation 4 tilbage i 2013, og endte desværre med at blive lidt af en joke, for det blev opreklameret til noget større, end det egentlig var. Det er en skam, for der gemte sig egentlig et ganske fint spil bag de lidt klodsede mekanikker og den ekstremt høje sværhedsgrad, men det har NAC 2 heldigvis formået at rette op på, og resultatet er et virkelig underholdende action-platformspil, som kan nydes af stort set alle. Alt det, du ikke kunne lide ved det første NAC, er blevet fjernet eller poleret i sådan en grad, at det føles mere som en blockbuster end et B-spil, og tilføjelsen af Q-op gør kun oplevelsen endnu bedre. Hvis du mangler en hyggelig, lineær poleret spiloplevelse på din PS4, er NAC 2 derfor helt klart et godt valg. This is a game like no other. 2017 har som sagt været et rimeligt sindssygt spilår, og derfor så er det nok også gået mange forbi, at Sony lancerede en række spil, der gjorde brug af en helt ny teknologi til PS4, kaldet PlayLink. Basically betyder det, at spillene, der gør brug af denne teknologi, kan spilles via en smartphone, og både udnytte telefonens indbyggede bevægelsessensor, touchskærm og kamera. Selvom der allerede er udkommet en hel del titler til formatet, så synes jeg dog stadig, at det første spil, som blev lanceret sammen med PlayLink, er det bedste. That's You. Et socialt spil, der lærer dig en masse om, hvad dine venner i virkeligheden tænker om dig, og som også kan bruge kameraet på din telefon på nogle sjove, interaktive måder, der med sikkerhed vil lede til en masse latter i stuen.
Spillet medfølger faktisk sammen med mange nye fysiske PlayStation 4-spil, men hvis du er PlayStation Plus-medlem, så kan det downloades fuldstændig gratis digitalt, og ellers så kan det også købes for 159 kr. That's amazing! Complete their martial arts weapon. Can it be rude? Det var alt, jeg havde at byde på, men hvis du kender til nogle flere gode spil fra 2017, som vi ikke har fået spillet, så tag send den til os på vores Facebook. facebook.com/gametestdanmark, og så kan det være, at vi kigger på dem til næste år.